Hej og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal tale om penge, personlig økonomi og investeringer. I dag vil jeg fortælle lidt omkring min investeringsstrategi og hvordan du kan tjene penge på dine investeringer. Jeg købte selv mine første aktier for 5-6 år siden, og siden da er de faktisk gået hen og haft et afkast på over 100%. Så hvis du gerne vil have noget mere ud af dine penge, så kan det altså være en rigtig god idé at investere dem. I dag, hvis du har penge stående i banken, så får du tæt på 0% i rente, og de bliver bare mindre og mindre værd hvert år. Derfor kan det være en rigtig god idé at investere dine penge, hvis du gerne vil have lidt mere ud af dine penge, og faktisk tjene penge på dine penge, og potentielt tjene penge på de penge også, osv. Hvis du enten har nogle penge nu, du tænker, dem kunne du godt tænke dig at tjene lidt på, eller hvis du på sigt godt kunne tænke dig at vide, hvordan du kan optimere din formue, så kan det være en rigtig god idé at investere dine penge. I dag vil jeg give dig 3 råd til, hvordan du kan få mere ud af dine penge ved at investere dem. Tip nummer 1. Aldrig investere mere, end du kan tåle at miste. Og lad være med at være bange og skynd dig at lukke den her video og tænke, nej, jeg skal aldrig investere mine penge, fordi jeg mister dem. Hvis du bare følger de her 3 råd, jeg giver i dag, så er der tæt på 0% risiko for, at du mister dine penge. Det er nemlig sådan med investeringer, at når du investerer i en aktie eller et hus, eller hvad det måtte være, så mister du aldrig pengene, eller vinder for den sags skyld, før du aktivt vælger at sælge dine værdipapirer eller sælge dit hus til den værdi, det nu måtte have på markedet, når du ønsker at sælge det. Det vil altså sige, at hvis du ikke investerer mere, end du kan tåle at miste, så vil du aldrig være tvunget til at skulle sælge i dårlige tider. Og dermed kan du selv bestemme, om du har lyst til at tage et tab hjem eller tage en gevinst hjem, for det er ikke nogen penge, som du står og mangler. Dine investeringer, de vil nemlig altid have en eller anden værdi, men aktier, såvel som huspriser osv., de vil svinge over tid. Der vil være både optur og nedtur, og der vil være både den store og små slagsens. Og det er nærmest umuligt at forudsige, hvornår de kommer. Men hvis du bare, og det her så er det mine andre råd, er langsigtet og ikke investerer mere, end du kan tåle at miste, så vil du aldrig være nødsaget til at tunge efter, der kommer en eventuelt ny finanskrise. Bare du holder længe nok, så vil dine investeringer altid stige igen. Så det er altså vigtigt, at du ikke investerer mere, end du kan tåle at miste. Og ikke fordi, at du kommer til at miste dem, fordi det gør du ikke, hvis du følger de her råd, men bare fordi, at du aldrig skal være tvunget til at sælge på et givet tidspunkt, hvor dine investeringer muligvis kan være mindre værd, end da du købte dem. Tip nummer 2. Spred dine investeringer. Du har måske hørt udtrykket med, at du ikke skal putte alle dine æg i en kurv, og i stedet sprede dem over flere kurve. Og det er jo sådan, som jeg nævnte før, at både aktiemarkedet, boligmarkedet og kryptovaluta og hvad man nu end investerer i, der vil priserne gå op og ned. Og hvis du investerer alle dine penge i en, så hvis det går meget ned, eller hvis det går meget op, så gør det for alle dine investeringer. Men hvis du derimod spreder dine investeringer, så kan det være, at der er et marked, der går meget op, og et andet, der går lidt op, og et, der går meget ned. Men samlet set, så vil de her udsving, de vil blive balanceret på tværs af dine investeringer, fordi du nu vil tage gennemsnittet af det her afkast, der nu måtte være. Og hvis du spreder dine investeringer fornuftigt, så vil der være en form for balance, så de vil ikke alle sammen gå meget op eller meget ned på samme tid, men typisk vil de samlet set over lang tid gå op. Når vi taler om investeringer og spredninger, så kan man gøre det på rigtig mange måder. Så en af måderne er at sprede dine investeringer i form af forskellige typer af investeringer. Så f.eks. have nogle ting i aktier og værdipapirer, obligationer, have nogle penge i boligmarkedet, i mursten. Du kan også investere i kryptovaluta, eller i biler eller andre samleobjekter. Der er rigtig mange muligheder at investere, men det kan være rigtig godt at sprede de forskellige typer af investeringer. I dag vil jeg snakke en lille smule mere om aktier. Så hvis du investerer i aktier, er det også en rigtig god idé at investere i forskellige brancher og sektorer, og også geografiske områder. Så det vil sige, at du ikke alle dine penge i udelukkende danske energivirksomheder, men du tager måske nogle danske energi, el, sundhed og finansvirksomheder. Men udover at tage de danske, så investerer du også i Tyskland, USA og Japan som eksempler. Du sørger altså for at sprede dine penge ud i forskellige områder af verden og i forskellige sektorer. Det kan du gøre ved at købe individuelle aktier. Min egen anbefaling vil være at vælge det, der hedder indeksfonde. Når du køber en indeksfond, så i stedet for at købe én aktie, det kan fx være Tesla, så køber du i stedet for en lang række af forskellige aktier inden for et enten geografisk område eller en branche, som f.eks. teknologi. Indeksfonden har også vist sig på sigt at være en af de bedste investeringer, du kan gøre. En af verdens mest kendte investorer og en af verdens rigeste mænd, Warren Buffett, han lavede engang et væddemål, og han udfordrede aktive kapitalfonde til at se, om det kunne slå det amerikanske marked over en 10-årig periode. Og det var der faktisk ikke nogen af dem, der kunne, på trods af, at der var $1 million på højkant.
Så i stedet for at putte dine penge og betale høje omkostninger ved nogle kapitalfonde, eller måske aktivt styre dem og sidde og køber og sælger, så har det vist sig, at det er lige så godt, og det er faktisk bedre at putte dem i et indeks, som måske følger det amerikanske marked eller det danske C25-marked, hvor du dermed får lavere omkostninger end de aktivt styrede, og du får den her spredning, der er så vigtig. Indeksfonde kan du fx handle gennem Danske Invest eller BlackRock iShares. Der er lidt forskellige muligheder. Jeg kan linke til nogle af dem her under i videoen. Så for at summere op på det her punkt, så er det altså vigtigt at sprede dine investeringer. Du kan sprede dem i forskellige typer af investeringer, og inden for aktier, der kan du sprede dem i forskellige brancher og sektorer, og min anbefaling vil være at vælge indeksfonden. Der er lavet sådan en 3-regels strategi, som der er meget kendt i USA, hvor de tager 70% af deres aktier i en amerikansk indeks, 20% i en global indeksfond og så 10% i obligationer. Personligt der har jeg selv indeksfonde inden for teknologi, sundhedsteknologi, Danmark, USA, Europa og globalt. Så det er de 6 indeksfonde, som jeg investerer i øjeblikket. En anden fordel ved den her automatiske spredning i indeksfonden, det er, at hvis du skulle købe alle de her aktier som individuelle aktier, så vil du skulle betale nogle omkostninger og kortage for at købe dem hver især. Og det vil også bare være rigtig tidskonsumerende at skulle sidde og købe måske 500 eller 1000 forskellige aktier, og sidde og holde styr på dem og deres fordeling i din portefølje. Så ved at købe indeksfonden, der betaler du kun for én handel, for det svarer til at købe én individuel aktie, men du får altså bare automatisk den her spredning. Så du sparer også en masse penge og tid ved at vælge indeksfonden frem for at sidde og udplukke de individuelle aktier, som du tænker, at der vil performe bedst. Og tip nummer 3, det er at være langsigtet. Som jeg allerede har nævnt, så går kurserne både op og ned, men historisk set så har mange aktiemarkeder vist sig gennemsnitligt at give et afkast på omkring 8% årligt. Men det er altså et gennemsnit over en længere årrække. Så du kan ikke forvente, at de vil stige præcis 8% hvert år. Nogle år vil de stige mindre, nogle år vil de stige mere. Men hvis du tager over f.eks. en 10-årig periode, så vil det tit være et gennemsnitligt afkast på 8%. Det er altså derfor vigtigt at være langsigtet. Der er den her 72-regel, som siger, at hvis du tager den forventede afkast, renten, og så tager 72 og deler om den rente, så får du det antal år, der skal til for, at dine penge fordobles. Så det vil altså sige, at hvis du investerer med en 8% rente, så vil din investering efter blot 9 år være fordoblet. Så hvis du investerer 10.000 kroner i dag til en 8% i afkast, så vil dine penge om blot 9 år være vokset til 20.000. Hvorimod, hvis du bare sætter dine penge i banken, så vil du stadigvæk om 10 år have 10.000 kroner. Og det er også en af de her fordele ved at tænke langsigtet, det er den her renteeffekt. For når du først har tjent 8% på dine aktier, så har du 8% mere stående, som du så næste år vil tjene 8% på, som du så vil tjene 8% på igen, og nu har du så 8% mere af de 8% stående, så du vil hele tiden akkumulere et større beløb, der vil stige og stige, og det vil stige eksponentielt, så jo flere år du lader dine penge stå, jo mere vil du også hvert år tjene. Og det er også en rigtig god idé, vil derfor være, at hvis du vælger at tage f.eks. aktier, der betaler udbytte, så hvis du ikke har brug for de her penge, så geninvester dem. Fordi det er jo penge, dine penge har tjent dig. Og når du så investerer dem, så vil du også igen få udbytte af dem. På den måde får du dine penge til at arbejde for dig. Og det er altså så på sigt dine penge, der tjener dig penge. Så ved hele tiden at investere og tænke langsigtet, så vil du virkelig kunne vokse din formue. Men alt der handler selvfølgelig også om, hvad dit mål er. Fordi hvis du skal bruge pengene, så er det måske ikke så godt at investere. Og det er igen tilbage til tip nummer 1. Det her med, at du skal aldrig investere mere, end hvad du har brug for. Så hvis du ved, at du skal bruge pengene om 3 år, så er det nødvendigvis ikke en god idé at investere. Ikke hvis du vil være 100% sikker på, at du har det samme beløb stående om 3 år. Men hvis du derimod har nogle penge, som du ikke ved, hvad du skal bruge til den nærmeste fremtid, men du gerne vil have til at vokse, så vil jeg da helt klart anbefale at investere dem, for at få et bedre afkast på dine penge. Så jeg håber virkelig, at du har kunnet bruge de her tip til noget. Der er selvfølgelig rigtig mange måder at gøre det på, og det her det er ikke den rigtige måde, men det er blot den metode, jeg bruger, men også den metode, der har vist sig at give det bedste afkast med den mindste risiko og den mindste tid investeret. Der er også lavet andre analyser, der viser, at i 98% af tilfældene, der slår markedet faktisk investorerne. Så det her med aktivt at få enten nogen til at sidde og prøve at slå markedet, eller at prøve at gøre det selv, det vil både medføre en langt højere risiko, medføre en langt højere tidsinvestering, og for langt de fleste tilfælde vil det ikke
give et bedre afkast, end hvis du blot investerer i for eksempel en indeksfond. Der er også mange, der vælger at daytrade, og det er måske det, de er til, men det har også vist dig, at ca. 80% af dem, der sidder og daytrader, altså sidder og køber aktier frem og tilbage hver eneste dag, de mister penge på deres investeringer. Så for lige at opsummere de her 3 tips, så er det altså, lad være med at investere flere penge, end du kan miste. Ikke fordi du mister dem, men fordi så er du aldrig tvunget til at skulle sælge på et dårligt tidspunkt. Få spredning på dine investeringer. På den måde får du et afbalanceret portefølje, og fordel din risiko og øge dit afkast ved at investere i flere forskellige markeder, brancher eller en investeringsform. Og 3. Vær langsigtet. Du kommer ikke til at tjene penge på den her måde lige fra den ene dag til den anden. Det er ikke sådan, at dine penge bliver fordoblet i morgen. Så skal du satse på enten individuelle aktier, kryptovaluta eller lotto-kuponer. Men den her investeringsmåde, den vil over lang sigt give dig et fornuftigt afkast på dine penge med en lav risiko. Det handler bare om at have is i maven og være tålmodig, og lad være med at sidde og kigge på dine aktier hver eneste dag. Put pengene der i, glem dem lidt og invester løbende. Der er mange flere tips, jeg kunne give, men i den her video prøver jeg lige at holde lidt til de her 3 tips. Det kan godt være, at du måske aldrig har hørt om aktier før, og du kender ikke noget til boligmarkedet. Men skriv en kommentar hernede under, hvis du har nogle som helst spørgsmål, så skal jeg nok vende tilbage til dem. Og så håber jeg bare at kunne lave mange flere videoer, der kan hjælpe både dig og mig med at få mere ud af vores penge, og få en bedre økonomi og et liv med flere muligheder og frihed til at gøre det, som vi har allermest lyst til. Tak for den her gang, og vi ses.